gå ind og lytte med til Lyden af et bedre liv, afsnit 234, når vi taler om farkomplekser. Vi har centralt i os nogle indre figurer. Der kan også bo onkler, eller en farfar, eller en morfar. Der kan også være skolelærer. Farkomplekset er noget af det, som styrer os på nogle bestemte måder. Så hele tiden i relation til vores måde at tænke præstation på. Ja, og ydre manifestation. Det her er vigtigt, fordi det præger os i vores voksne liv i forhold til vores kærlighedsrelationer, for eksempel. Også det. Så hvis man for eksempel er en mors pige, og morkomplekset er meget stærkt, så kan man sådan set godt leve uden at have særlig meget relation til mænd. Man kan godt have relationer til mænd, man kan godt, men mændene bliver ikke så vigtige. Så virkelig gå ind og lyt med, hvis du vil forstå mere af det her og mærke det åbne sig for.